Så er vi ved at være klar til debatten, og jeg vil bare lige sige, at vi optager det her og prøver at lægge det ud, at når et af de program, eller en af de optagelser, som vi nok helt sikkert vil lægge ud, det er denne her paneldebat. Og derfor er det lidt vigtigt, at I lige husker at sige, hvem I er, og selvfølgelig også jeres spørgsmål. Vi får mikrofonen. Det var en detalje. Men inden vi når så vidt, så kan jeg lige sige her, I kender jo de fleste i panelet. Vi har her ledelsen, placeret herude til venstre. Så har vi forskerne, en enkelt emeritus her i midten. Og så har vi pengene herude på højre fløj. Og jeg vil starte med lige at give ordet helt kort til de af paneldeltagere, som ikke har været på den første præsentation. Så Marit, vil du lige give os en kort introduktion til, at jeg kan sige, at Marit sidder i det akademiske råd i Science and Technology, og er en af dem, som sammen med de øvrige to her, Osman og Marete, også fra det akademiske råd, som har stået i spidsen for den her undersøgelse. Helle Pretorius er desværre ikke til stede, hun kunne ikke være her, og det er vores fællestidsmand, Olav, at han er også kunne desværre ikke være her. Men værsgo, Marit, ordet er dit. Du får 3-5 minutter, og ikke mere. Tak skal du have, Anders. Til først vil jeg starte med at sige, at vi fra det akademiske råd har været rigtig glade for at være inddraget i den her proces. Jeg mener, den er meget, meget vigtig, og i hvert fald derfor meget glade for, at universitetet og universitetsledelsen har taget initiativ til det, og at processen har kørt sådan, at vi har kunne køre uafhængigt af universitetsledelsen i forbindelse med selve styringen af undersøgelsen. Og vi er også blandt universitetsforskere stolte af, at vi har kunne tage den her debat. Og så vi bemærker, at det faktum, det ærgerlige faktum, men det faktum, at vi har, og vi oplever et pres, det betyder jo også, at universitetets forskere laver en vigtig forskning, at det, vi bedriver her, er vigtigt og har betydning for samfundet. Når det så har været sagt, så kan vi sige, at der har været talt meget i dag om pres udefra. Pres fra myndighedsbetjening, fra indtægtsdækket virksomhed i forbindelse med virksomheder, pres fra ledelsen. Men man kunne også bemærke, når man læser rapporten, at der faktisk også er pres blandt kolleger. Vi udøver tilsyneladende også et pres mod hinanden. Og det var faktisk det, som forbavsede mig personligt mest. Og noget, som vi i virkeligheden skal italesætte i høj grad. Presset, som rapporten omhandler, som I kan se, den omhandler specifikt publicering. Der har været diskuteret i dag allerede, at vi ved ikke, hvad det betyder for den endelige publikation, kun om selve, om man har været udsat for pres. Jeg skal så lige sige, at der var jo altså en grund til, at vi ikke spurgte, om folk havde bøjet sig for presset. For det ville være en begået ulovlighed, og vi kan ikke bede folk om at svare på, om de begår en ulovlighed. Så der er faktisk en meget god grund til det. Vi ved også, at ud over publicering, så er der andre former for pres. Som jeg snakker om, at der er pres i forbindelse med forskellige typer. Hvor kommer pengene fra? Der er begrænsninger for. Man kan jo ikke udøve forskning, hvis man ikke har midler til det. Så der ligger noget strukturelt, noget samfundsmæssigt i det. Men det er altså ikke det, som rapporten omhandler. Og det er ikke det, som er specifikt. Det presser jo ikke den enkelte forskers publicering. I forbindelse med de tiltag, der bliver taget her, så udover for eksempel det her med en forskningsambassadør og bedre uddannelse, også under, så er noget af det, jeg betragter som meget vigtigt, som vi betragter som vigtigt i at de akademiske råd, er også en øget diskussion. Det skal være åbent
Og det skal være okay at nævne over for kolleger, at man føler sig udsat for pres, så man kan diskutere, hvorvidt det er et reelt pres, og hvad man skal gøre. For uden en åben og ærlig diskussion, så kan vi altså ikke afhjælpe problemet. Og det tror jeg er virkelig vigtigt, fordi noget af det, som vi har kunnet se fra rapporten, det er, at der har været meget, selvom folk har følt sig presset, har der været ret få, der faktisk har diskuteret det med kolleger og øvet med ledelsen. Det var det. Tak til dig, Marit, og vi har netop taget gang med at tage hul på den der debat lige nu. Og ordet giver jeg videre til Peter, som jo har været formand for Danmarks Frie, det som nu hedder Danmarks Frie Forskningsfond, siden 2013. Du lige trådte af her sidste år, efteråret. Men du er også institutleder på statskundskab her på universitetet. Så værsgo, Peter, 3-5 minutter. Tak. Jeg skal nok bruge de 5 minutter, som du har stillet mig til udsigt fra starten. Jeg vil sige 3 ting. Det ene det er, at når man kommer fra Institut for Statskundskab, så kan det ikke undre forfærdeligt meget, at eksterne rekvirenter har meninger om det, vi laver. Det er en del af gamet. Der synes jeg bare, at vi må stole på, at universitetsledelsen fra top til bund står fast og siger, jamen, universitetet spiller en rolle, politikerne spiller en anden rolle, og her må vi bare stå fast, og så kan det godt være, at vi en gang imellem kommer til at miste en kontrakt. Så lever vi nok med det. Det andet, jeg vil sige, det er, at det er meget mere overraskende for mig, og det er der også andre, der giver udtryk for, at man fokuserer så meget på ledelsen, og at ledelsen skulle være et problem i relation til forskningsfriheden. Jeg kan sige, uden at blinke, at jeg ikke har knægtet nogens forskningsfrihed, og jeg tror egentlig heller ikke, at Brian har gjort det. Jeg kan i hvert fald sige det sikkert for mit eget vedkommende. Jeg kan være lidt i tvivl om, og jeg er lidt ærgerlig over, at rapporten ikke går dybere her, for det første, man kan være i tvivl om, det er, hvem er lederne i den her verden? Det er lidt svært. Vi ved det også fra APV'en. Er det institutlederen? Er det en centerleder? Er det en forskningsleder? Eller er det PhD-koordinatoren? Så godt at tænke mig lidt mere præcis vished om, hvad det er. Og så vil jeg godt vide mere om, hvad det er for nogle mekanismer, der ligger under her. Altså, hvordan skulle de her ledere egentlig udøve det her pres? Der kunne jeg godt tænke mig at vide mere. Det er jo en dejlig ting, at man på universitet har ledere, som har været forskere og som kender til livet, men for nogens vedkommende er det mange år siden, de har været forskere, og derfor skal ledelsen altså ikke blande sig i noget som helst, der handler om forskningens indhold. Ledelserne fra rektor til institutleder, ledelsernes opgave er at sikre optimale forhold for forskerne, sikre optimale forhold for forskningsfriheden. Så kommer vi til det, som jeg synes er måske mest tankevækkende i rapporten i den sammenhæng, og det er det her pres, der kan komme indefra i systemet, som kan komme fra seniorer. Der er også nogle antydninger i rapporten om det. Det kan komme fra forskningslederne. Og hvad kan det være, der er på spil her en gang imellem? Ja, det kan jo være, at det er folk, som får nye idéer, som er ved til at skabe nye paradigmer, som kommer til at gnide sig imod eller stride med veletablerede paradigmer, og her tror jeg virkelig, vi skal passe på, at senioriteten ikke får lov til at vinde for ofte. Vi skal passe på, at vi er åbne nok over for nye idéer. Jeg har da selv set, også i forskningsrådssystemet, at gode nye idéer lider en grum skæbne, fordi man det er alligevel stødt lidt for meget op imod herskende meninger. Jeg har også et eksempel på, at så de private fonde er kommet bagefter at have finansieret det, så jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi har de private fonde også til at være et alternativ kanal. Men jeg synes, det er meget vigtigt, at vi får fokuseret på, at der er, også fordi vi i Danmark har et meget hierarkisk universitetssystem, at der er mulighed for, at de unge forskere, postdokker, adjunkterne, for den sags skyld også PhD'erne, har mulighed for at udfolde deres idéer, også selv om det strider imod de lidt ældre seniorers forestillinger om, hvordan verden er skruet sammen. Og det kan man tage en længere diskussion om, hvordan man gør det, men det tror jeg i hvert fald er en af en institutledelses allervigtigste opgaver at sikre, at der er tilstrækkelig åbenhed og fornyelse, og at de nye stemmer også har mulighed for at komme frem i den videnskabelige debat. Tak til Peter, og så giver jeg straks ordet videre til Anne-Marie Engel, og så er vi tilbage med pengene. Mange tak for invitationen til at deltage i dagens debat om et rigtig, rigtig vigtigt emne. Jeg vil ikke gentage de ting, som Thomas sagde, fordi
de to fonde, vi arbejder i og repræsenterer her, arbejder ud fra de samme principper. Jeg vil bare sige en enkelt ting, det her med publicering, fordi nu er det, vi har meget fokus på i dag. Altså for vores vedkommende, vi ser publikationerne, når de er publikationer, og ikke før. Fordi forskerne rapporterer jævnligt, årligt, eller med andre intervaller på, hvad der er sket siden sidst. Og i den afrapportering ligger vi, nu har jeg publiceret de og de fund, og så får vi et link til publikationen. Men jeg vil også sige tak for spændende og tankevækkende indlæg tidligere her i dag. Og så har jeg tænkt, hvis man nu skriver en liste over friheder, og der er rigtig mange friheder, der er til debat rundt omkring i verden i dag, og måske også i større omfang, end de fleste af os havde forestillet os for nogle år siden, at de kunne være det, så er forskningsfriheden nok ikke en, der står med stort og højt op på listen hos de mange. Hos aktører på og omkring universiteter er sagen en anden. Emnet er centralt, som det også er blevet sagt tidligere, for de løbende diskussioner er vigtige forhold omkring, hvilken rolle et universitet spiller som samfundsinstitution i et velfærdssamfund som f.eks. det danske. Men forskningsfrihed er vedkommende for alle. Forskning leder frem til ny viden og erkendelse, og det pt. Bedste bud på en evidensbaseret sandhed om det emne, der nu forskes i. Og som sådan bliver forskningens resultater en del af administrative og politiske beslutninger med konsekvenser for os alle sammen. Og derfor er det vigtigt, at der er transparente og tydelige præmisser på plads omkring det. Så transparens om grundprincipper, såvel som undtagelser, hvis der er sådan nogen, det må være helt afgørende. Det er det for forskerne, det er det for dem, der leder forskerne på alle niveauer, og det er det for bevilgende organer, uanset om de er offentlige eller private. Jeg kom til at tænke på, da jeg forberedte mig til det her i dag, nogen af os har i hvert fald alderen herinde til at kende Piet Heyns Grug. Og han har lavet et gruk om frihed. Det er ikke et gruk om forskningsfrihed, og det er skrevet på en ret dyster baggrund, tror jeg, for jeg tror, det er skrevet i forbindelse med 2. verdenskrig. Men det hedder sådan her. Hvad er frihed frihed til? Til at gøre, som man vil. Blot man nøje passer på, kun at ville, hvad man må. Og det er lidt det, nogle af de vinkler, der er omkring sådan en diskussion her, kan komme til at bære præg af. Men en debat som den, vi har i dag, hvor Aarhus Universitet med udgangspunkt i sig selv som universitet og fokus på delelementer af forskningsfrihed, som handler om at dele sine forskningsresultater, det er et rigtig vigtigt initiativ, som er med til at sætte forskningsfriheden også i bredere forstand på dagsordenen. Så tak til Aarhus Universitet for det. Og så synes jeg, det er op til os alle sammen at holde diskussionen i live på en ordentlig og konstruktiv vis. Godt, jamen så er vi i gang med debatten, og nu var det jo ikke længe før, der rejser sig en skov af hænder herinde i salen. Men inden vi når så vidt, så kunne jeg jo så selv lige stille et spørgsmål, og det går lidt på, fordi der er mange af jer, der har været inde på, hvordan det hænger sammen økonomisk, hvordan får vi de her unge forskere, som jo er under pres, ikke bare med at kunne præstere inde på universiteterne, men også måske for at skaffe midler og i det hele taget. Er de udsat for et særligt pres? Jeg kunne da ikke lade være med at tænke på, da Thomas lige viste den her deroppe, hvordan de private fonde efterhånden kommer til at styre mere og mere af forskningen, eller i hvert fald finansieringen. Så hvad siger du? Hvad siger I til det herovre? Du tænker specielt i relation til de unge forskere og deres muligheder for at folde sig ud selvstændigt. Jeg vil sige, der er det sådan, at i Lundbeckfonden og i Villumfonden og i Novo Nordisk Fonden og nogle af de andre private fonde også, vi har i Danmark, der er virkemidler, som er rettet specielt til unge forskere. Så kan man have den der endeløse diskussion om ung. Men for de her virkemidlers vedkommende, så er det, når folk har lavet en PhD som regel og haft som regel også 2 postdoc-perioder og er klar til at sige, nu ved jeg så meget om, hvem jeg er som forsker, så jeg kan definere en helt selvstændig profil, og jeg er klar til at bygge en gruppe op for mig selv på det universitet, hvor jeg gerne vil være, forudsat det universitet også synes, det er en god idé, jeg er der. Så der er faktisk, der er jo aldrig nok, men der er faktisk midler, som er målrettet specielt denne her gruppe. Og så kan man tage en diskussion af, flytter man så et problem et andet sted hen? Og der ved jeg, at Danmarks Forsknings- og Innovationspolitiske Råd har også lavet nogle rapporter, der fokuserer på det. Så det er jo ikke gjort med, at man har et virkemiddel, der adresserer specielt den her gruppe, og så ikke forholder sig til, hvad der sker længere frem i folks karriere. Men der er faktisk virkemidler specielt adresseret til den her gruppe af forskere.
Og ikke bare supplere, jeg vil sige, jeg synes, der er to meget forskellige slags pres, vi skal holde adskilt fra hinanden. Der er et fagligt pres, som er en rigtig sund ting, og det er jo det, de faglige miljøer og universiteterne er kendt for. Der er konstant fagligt pres for at få udviklet de bedste idéer, få skærpet dem og sammen med kollegaer og studerende og 117 verdenssamfundet, og virkelig få, også som du sagde, få de mest klare argumenter frem og få dem formuleret. Og det er set i den relation, det er så at formulere dem og bede om nogle penge og få det bedømt af nogle andre. Det er en del af den, kan man sige, kvalitetssikring, som er sund og fin, når den er ordentligt balanceret. Den balancediskussion er vigtig, men der er ikke noget som sådan galt med, at man prøver at formulere sine klare tanker, og så prøver at se, om der er nogle andre, der er så glade for dem, at de vil finansiere dem også. Og det gælder jo sådan set det offentlige, det gælder de private fonde, det er fuldstændig samme mekanisme, det er simpelthen en del af klaringsmekanismen. Så er der et andet pres, som er det, som er dagens tema, som jeg synes er et helt andet pres. Og det er, at der kommer en eller anden ind i kontoret og siger, det der, du lige har fundet ud af, som er fuldstændig underbygget af dine data, det skal du glemme. Det er noget helt andet. Og de to ting hænger ikke sammen? Ikke specielt, nej. Ja, det var bare en kort bemærkning til de yngre forskers situation. Og der er det jo helt korrekt, at de store private fonde er kommet med virkemidler, og mange tak for det. Jeg vil nu, og det er ikke fordi, jeg lige tilfældigvis står ved siden af Peter Munk her, jeg vil sige, at Danmarks Frie Forskningsfond spiller en helt afgørende rolle. Jeg opfatter det faktisk som en slags inkubator for unge forskere, for at de virkelig kan bide sig fast. Så derfor så vil jeg i hvert fald høre, det her universitet argumenterer stærkt for, at de konkurrenceudsatte offentlige midler, at de i høj grad skal gå til Danmarks Frie Forskningsfond, for jeg mener, det er helt afgørende. Også for at holde de her, den her underskov af frie idéer virkelig komme frem og blomstre. Så der kløder der lidt op ned af ryggen, Peter. Ja, jeg har lige Heine inde for en bemærkning også, og så bliver det dig, Peter. Okay, jo, nu vi har det her inde frem, så har jeg jo et par spørgsmål mest til jer. Nej, det er ikke det første. Jeg mener, at det der er et alvorligt problem, og det er et strukturelt problem med hensyn til den finansieringsstruktur, vi har, som gør, at vi får en meget, meget alt for stor gruppe af korttids- eller midlertidigt ansatte unge forskere, som uanset hvad, så har de meget, meget lidt forskningsfrihed. Og det er skadeligt for fremtidens forskning, uanset altså, hvor meget frihed de har lige i deres aktuelle situation. Altså så har de meget begrænset forskningsfrihed med hensyn til at generere nye idéer og få den iværksat og lave planer på længere sigt. Altså min opgørelse, min bog, der fik jeg tal fra Danmarks Statistik, der siger, at cirka 2/3 af samtlige forskere ved universiteterne er ansat på de her korttidskontrakter. Det er så inklusive PhD, og hvis man tager dem fra, så er det måske halvdelen eller sådan noget. Det er også det, der står i den der forskningspolitisk råds nye rapport, ikke? Halvdelen, men lad os sige et eller andet sted der, om man så regner den ned eller ej. Jeg har været på CBS i min tid at snakke med organisations- og ledelsesfolk. De vil aldrig finde på at sige, hvis man har en virksomhed, der er meget, meget vidensintensiv. Og det, der tæller, det er kvalifikationer, det er viden, det er det, folk har inde i hovederne. Det er ikke borde og stole og redskaber osv., det er det, folk har inde i hovederne. De vil aldrig finde på at sige, så det ideelle, det er 2/3 ansat på korttidskontrakter. Det er noget, man bruger i... Og der er heller ikke nogen, der er vildt, at det er sådan, men det er blevet sådan som en konsekvens af den finansieringsstruktur, man har. Og der synes jeg, det er nødvendigt, at nogle af dem, der har indflydelse og magt og så videre, men også alle sammen begynder at tænke over, hvordan kan vi få lavet det om. Og det kan, jeg mener ikke, man skal lave det om ved at sige, at så vil vi ikke have penge fra jer, men man skal på en eller anden måde finde ud af at lave, uden at pengene, sådan at man kan få en mere, en ordentlig struktur, hvad det så skal være. Man kunne sige, at måske skal det være en fjerdedel, der er ansat korttids, men det er nok rimeligt, at nogen skal have en. Altså det vigtigste, når man ansætter forskere, eller det hele taget højkvalificerede folk, det er, at de er, det er de bedste, man får, og så skal de hele tiden have mulighed for at kunne opkvalificere sig og udvikle sig. Og derfor får jeg sikker på, at det er de bedste, man får, så er det nok rimeligt at have en vis aspiranttid, måske 2 år eller sådan noget, men så fanger bordet, ikke? Så skal de, ja. Og det synes jeg, det er det, man skal tænke på. Det andet med det der med korttidsansættelser, det er jo så også, der kommer mere ind på det med forskningsfrihed. Altså det her med korttidens, det er jo også et spørgsmål om forskningsfrihed, fordi disse forskere, som skal forme fremtidens forskningslandskab, de har ikke mulighed for det, fordi de ved ikke, om de er ansat, når der er gået 2-3 år.
De kan komme med deres gode idéer, men det er ikke sikkert, at de bliver til noget. Jeg kender mange, som efter deres PhD eller postdoc siger, det har fået en kæmpe god idé. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få nogle penge til det. Det kan man så ikke. Okay, så får de alligevel en stilling i et eller andet, der siger, måske om 20 år, så kan jeg ikke komme i gang med det der. Så er der gået 20 år, ikke? Så ja, det er ligesom eksamen. Ja. Og det er et, jeg synes altså det er for dårligt, at man ikke tager hånd om det problem. Jeg kan selvfølgelig sagtens stå som en metus herude på sidelinjen og kæfte op. Ikke? Men jeg synes, man skal tage fat på det. Det andet, det er så det der med tavshedskulturen. Og det er et alvorligt problem også. Og det er med hensyn til, altså også... Skal vi ikke vende tilbage til okay, det? Okay, jo, jeg har snakket. Det er godt. Ja. Peter. Ansættelsesforhold. Vil lige vende tilbage, og ikke bare for at fedte for Brian og sige tak for de pæne ord om Danmarks Frie Forskningsfond, men der er en rigtig vigtig pointe her. Hvis I kigger op på figuren øverst til højre, så kan I se et meget stort fald fra 2015 til 2016. Det har virkelig gjort ondt, og I skal så ikke tro, at det var fordi 14 og 15 var godt, fordi det høje tal... De lave tal i 13, det er lidt, fordi statistikken er lagt om. Det her, det er faktisk et markant beskæring fra 2015 til 2016. Og det går ikke bare ud over de unge forskere, den går også ud over andre forskere, der er lidt ældre end de unge, og som ikke har mulighed for at få de helt store bevillinger. Så det er faktisk et kæmpe stort problem, som også relaterer sig til hele spørgsmålet om finansieringen af forskningen. Og igen, jeg kunne ikke finde på at skille ud på de private fonde, det er jo fantastisk, vi har dem, men de dækker ikke alle områder på samme måde som Danmarks Frie Forskningsfond, som har til opgave at sikre den diversitet. Så derfor er det her et vigtigt issue for dansk forskning. Men er der sammenhæng mellem forskningsfrihed og finansiering? Det er jo ikke sådan, som Brian siger, hvis der var fri forskning for alle. Der er jo den sammenhæng, at der skal være så mange midler, at nye gode projekter til nye gode unge forskere skal have mulighed for at komme frem. Og det har virkelig knæbet i de senere år. Så et eller andet sted hen, så er der en afvejning, selvom der selvfølgelig altid er kvalitetsvurderinger og konkurrencer om forskningsmidlerne. Så der er noget, der klemmer i de her år. Ja. Det er for at i hvert fald forsøge at give Heine et svar på den problemstilling, som han rejser, som jeg anerkender som en helt valid problemstilling. Det er klart, at vi har den der hvad skal vi sige, skæve fordeling mellem temporære og permanente ansættelser. Men hvis man skal have permanente ansættelser, så er man jo også nødt til at have bevillinger, som strækker over en meget lang tidshorisont. Fordi når vi går ind i sådan et ansættelsesforhold, så er det jo folk, vi regner med, der er hos os i en 20-30 år måske. Så det kræver altså en langsigtet investering. Og i øjeblikket, der dækkes det primært via vores uddannelsesindtægter og via vores basismidler. Så det, man kan rejse her, det er om balancen imellem de konkurrenceudsatte midler og basismidlerne, om den er korrekt. Og det synes jeg er en helt fornuftig diskussion at tage. Jamen, så er det svært at sige, at det ikke er noget, der er meget forståelse for i det politiske system, og jeg tror ikke, vi skal regne med, at det sådan lige ændrer sig hen over natten, men jeg anerkender det som en problemstilling. Dog vil jeg lige føje til, det er jo ikke kun dårligt, at vi har temporære stillinger. Det er ikke kun dårligt, at vi har en udveksling af unge mennesker på kryds og tværs af verdens universiteter. Det giver altså en helt uhørt dynamik, som er med til at holde os skarpe. Så det er faktisk et meget vigtigt aspekt der, som vi også skal huske at have med. Men altså for at man har permanente stillinger, i hvert fald i den tradition, den kultur, vi har her, så kræver det altså, at man har et ret langsigtet bevillingsperspektiv. Tak. Der er også det helt specielt dansk fænomen, at PhD-studerende får løn, og vi snakker om dem som ansat. Det tror jeg ikke findes ret mange andre steder i verden. Og så er det jo også en del af, at du siger, at det er en mærkelig virksomhed, som har så mange korttidsansatte. Men det er jo også en uddannelsesinstitution, og det allervigtigste, en uddannelsesinstitution gør, det er jo at sende dygtige folk, som har været trænet op i forskning op til det højeste niveau, og det er jo typisk postdoc, og sende dem ud af universitetet og få et job. Og hvis man ser på tallene, så er der vel brug for rundt regnet 250 mennesker ind i universitetets karrierestillinger, adjunkt, lektor, professor, mens vi uddanner 3-4.000 på PhD'er og måske 1.500 postdocs om året. Så tallene passer altså ikke, så hovedparten skal jo ud, og det er hele pointen, det er ikke et problem, det er hele pointen, at vi uddanner rigtig, rigtig dygtige forskere i PhD og postdocstillinger, og så sender vi dem ud i verden og gør gavn. Anne-Marie? Måske, jeg skulle ikke sige, at vi siger, at universiteterne gør det.
Jeg vil vende lidt tilbage til noget, vi talte om for lidt siden, det her med, om det er specielt de unge forskere, der er presset på publiceringsfriheden eller forskningsfriheden, hvis vi skal tage det under en hat. Og det tror jeg kommer meget an på, om det er en ung forsker, der er ansat på en seniorforskers rammebevilling, og dermed føler man er en del af et stort gruppeprojekt, som man selvfølgelig clearer med andre, eller om det er en ung forsker, der har 10 millioner af sine egne kroner i baglommen og udvikler på sin egen idé. Så jeg tror ikke, man skal tage dem som én samlet population. Jeg tror, at det gør en væsentlig forskel også for folks oplevelse af deres egen sådan, mulighed for at sætte sig igennem ret tidligt i et forløb, hvis de nu skulle have fået en idé, som kunne gøre op med herskende dogmer og dermed udfordre ganske mange af deres kolleger på en gang i sådan en gruppe. Det kan jo ske. Der er lige kommet en rapport fra Danmarks Forsknings- og Innovationspolitiske Råd, som handler om karriere for universitetsuddannede mennesker, som ser ud til for en stor del vedkommende skulle ligge uden for universiteter. Så det er en debat, der kører i mange forskellige fora den her, og en, der er rigtig, rigtig vigtig at følge, som måske ikke primært handler om forskningsfrihed og ikke forskningsfrihed, men som handler om forskningsmulighed for dem, som gerne vil blive ved med at forske, som man jo både kan gøre inden for universiteterne og udenfor. Så hele den der fødekæde, det er lidt tilbage til det, du siger, Thomas. Altså, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at når man i hvert fald sidder i en rolle, hvor man finansierer forskning, at man lytter til, hvad er det rigtige for universiteterne at gøre i forhold til den pulje, der skal hele tiden være i udveksling, og den pulje, man har brug for at have en længere tilknytning til. Og så kan man sige, hvor lang er midlertidighed? Altså, hvis man har 5 års forskning, eller 5 års finansiering af ens forskning, som er helt ens egne, er det så midlertidigt eller fast? Det er jeg faktisk ikke helt sikker på, hvad definitionen er af det lige nu. Tak til Anne-Marie, og du kan lige give mikrofonen videre, så undgår vi. Inden du kommer til mig, så har vi lige et spørgsmål heroppe. Ja, eller måske lidt mere konstateret, men jeg synes, at vi taler rigtig meget om forskningsfinansiering, men var det ikke forskningsfrihed, det handlede om? Ja, det kommer vi tilbage til. En af de ting, der vi lige har gjort kort for rektor, det er det her med, at hvis lederne blandt andet skal på uddannelse og sådan nogle ting. Og mit spørgsmål, det kommer sådan lidt mere på, det der med at være en leder, man går til, eller en, man har tillid til, det er vel noget, man gør sig fortjent til. Altså det er jo ikke nødvendigvis noget, eller er det noget, man kan uddannes til, eller er det noget, man viser via sit hjerte og sin habitus og sin integritet. Altså, hvad er jeres bud på, at forskerne ikke har gået til deres leder? Inden vi lige begynder at tage fat på den problematik, så synes jeg lige, at du svarer på det, som du var i gang med, fordi det handler lidt om der er en indirekte pres på forskerne her med deres finansiering. Ja, det var egentlig for at præcisere forskellen på, om det er et pres, at man har, hvis man er som ung forsker, for eksempel er ansat i en stilling, hvor man er ansat til et specifikt projekt, så skal man jo selvfølgelig lave det arbejde inden for det projekt. Men det ser jeg ikke som et pres, men folk vil ikke som et stilling, man er ansat i. Presset, det er der, hvor man får at vide, jamen jeg har kommet med de resultater, og de passer så ikke. Det er der, hvor vi taler om pres, ser jeg. Godt. Så vil jeg tage debatten videre og følge op på det, som Lotte spurgte om, forholdet mellem medarbejdere og ledere. Og der kunne jeg godt tænke mig lige at følge op på, Brian, hvordan ser det ud? Fordi du er ude og præcisere, at det her det er absolut ikke acceptabelt, at vi har sådan et tal, som den nu viser undersøgelsen. Nej, det mener jeg bestemt heller ikke, det er. Hvis jeg var fuldstændig sikker på, hvad svaret var, så er det jo også nemt at lave de tiltag, der skal til. Og for lige at have en kommentar, jamen vi har jo rigtig mange ledere på Aarhus Universitet. De er jo mennesker, som du og jeg er, de kommer i alle afskygninger. Nogle af dem har medfødte talenter for at være ledere, og nogle af dem lærer det hen ad vejen. Og dem, der så ikke kan det, dem finder vi så ud af en måde at håndtere på. Og det giver mig bare det her, det er jo noget med den menneskelige interaktion, det her med at gøre. Du er fuldstændig ret i, at hvis ikke en medarbejder har helt fuldstændig tillid til en leder, så går man ikke hen og bringer sådan et ømtåligt emne på banen, som der er tale om her. Og det må jeg i hvert fald konstatere, at det viser rapporten, at det gør man ikke i særlig stort omfang. Og det viser, at vi har der noget at arbejde med. Og jeg tror, men jeg indrømmer, at det er jeg tror en del af løsningen, det er, at vi simpelthen får en åben debatkultur om det her. Og gør det helt legitimt at tale om
forskningsfrihed og pres på forskningsfriheden, således at det faktisk bliver noget, man udveksler, og også udveksler med sine nærmeste ledere, som sådan set burde være den, der virkelig skulle støtte op og være med til at rådgive en, hvis sådan noget af det skete. Så jeg tror, det er en del af kuren, om jeg så må sige, men jeg har jo ikke noget evidens for det i rapporten i sig selv, så det bliver noget med, at vi må lave nogle tiltag fremadrettet, og så se, hvad det er, der virker. Godt. Jeg tror, der er et opfølgende spørgsmål med det. Vi tager en ny rull. Ja, og nu er det altså lidt for at blive nogen i næsen eller noget, men det er jo også, altså, hvis det her det er noget, der skal opleves mere, end det er noget, man sådan skal have at vide, at det virker. Altså nu for eksempel dengang med mundkurs-rapporterne, eller kaldte det, hvad er det, mundkurs-kontrakterne kaldte det, hvad det ville, for det er jo rigtigt, hvad Heine Andersen siger. Altså, det var jo ikke kommet frem, hvis han ikke havde gravet ud med, og der var flere, der havde taget det op. Og undskyld, men altså, det var jo ikke universitetsledelserne, der var revolutionens forsvar i forhold til at få kontrakterne ændret. Altså er det ikke sådan noget, der også er med til at give en oplevelse af, at der er noget, der bliver sagt, måske i skoletaler, og der er noget, der bliver oplevet, og at man retter sig efter det sidste, når man har en karriere? Du har i hvert fald helt ret i, at der er ikke noget, der virker mere overbevisende end handling. Og jeg skal bestemt ikke påstå, at man ikke kunne have ageret på et andet tidspunkt, men nu faldt sagerne ud, som de gjorde. Men du har da ret i, at handling er altid den mest overbevisende måde at vise lederskab på os. Godt. Vil du sige noget, Gitte? Nej. Nå, du har mundkurv. Nej. Jeg havde bare en kort bemærkning, at en af de resultater, der fremkom af rapporten, er de... interviews, der var, det var, at en af årsagerne til, at folk ikke diskuterede så meget, det var, at man var bange for at blive en sag. Så det der med, at man ligesom bliver trukket frem, det har man ikke lyst til. Så jeg er enig med Brian i, at det vi har brug for, det er en åben diskussion, og blive ved med at have den her diskussion, og sådan, så det er okay at diskutere det, uden at man bliver en sag. Hej. Ja. Ja, jo, men når nu det kommer frem, så er der jo et par ting, jeg vil sige. For det første vil jeg sige, at de der mundkurskontrakter, jeg synes, det var en skandale, at ingen havde protesteret i de op til 10 år, hvor det stod på. Det var en skandale. Det var mærkeligt. Og det er selvfølgelig ikke noget, der gavner lysten til at træde frem til lederne og beklage sig, hvis man er under pres. Og det næste i den sag, det var, at jeg synes også, det var underligt, at ingen blev draget til ansvar, og ingen gik ud og beklagede det her, det må vi beklage, det skulle vi ikke have gjort. Det kan jeg ikke huske, der var nogen, der gjorde. Hvis der var nogen, der havde gjort det, så havde det måske også været fremmende for debatkulturen. Og det tredje, jeg så vil sige, det er jo, vi har jo også en del fyringssager og lignende, som jeg gennemgår i min bog, som viser, at man kan komme frygteligt galt afsted, hvis man siger noget, som ledelsen ikke kan lide. Vi har Hans Sybo-sag på Københavns Universitet. Han blev fyret, fordi før han sagde noget, han ikke skulle have sagt. Og det viser, at den var overenskomststridig. Hvad sagde ledelsen til det? Gik de hen og sagde, undskyld, det var meget undskyld, nu vil vi genoprette det gode forhold. Nej, det gjorde de ikke. De sagde, godt, det nu er det overstået, så kan vi komme videre. Og så udbetalte de erstatning på et halvt års løn. Der er andre sager, jeg gennemgår, hvor det er tilsvarende på hende, altså at ledelsen gør et eller andet, altså, som de ikke har gjort for at få folk til at holde mod. Det er klart, det er ikke noget, der fremmer hele debatklimaet. Så det hører jeg altså ligesom med, når nu jeg er inviteret, så vil jeg også tillade mig at sige det. Tak. Ja, har vi et usundt debat, en usund debatkultur på universitetet? Nej, det synes jeg egentlig ikke, at vi har. Jeg føler egentlig, at jeg kan sige ret meget, hvad jeg vil. Jeg har også en fast stilling, og det er sådan set ret svært at komme af med mig, uanset hvad jeg siger. Den der sag på Københavns Universitet var jo mærkværdig, fordi det var nogle åbenlyst urigtige oplysninger eller begrundelser, der kom frem i den der fyringssag. Det er klart, det er fuldstændig no-go. Jeg oplever ikke, at vi har en usund debatkultur, hverken på instituttet eller på mit institut eller på universitetet, men jeg kan godt forstå, hvis der er noget, der kilder hos nogle af de unge, de mange unge PhD-studerende, postdokker, adjunkter, som skal gå efter en fast stilling, og der har vi særligt inden for samfundsvidenskaberne oplevet en pæn forlængelse af perioden. Det er da et issue, og der skal der ikke garantere for, at der ikke var nogen,
der godt kunne lyst til at fortælle mig, hvad de synes om mig, og som ikke gør det, fordi de håber på at få en fast stilling. Så hvordan det ser ud længere nede, det ved jeg ikke, men jeg synes generelt, vi har en åben kultur. Gilly? Og så har jeg bare den holdning, at der er rum til forbedring. Altså, der har været sager, som har haft nogle meget store personlige konsekvenser, faktisk også store faglige konsekvenser. Og jeg tænker, at der har været ting, der har håndteret uhensigtsmæssigt fra ledelsen, og hvor medarbejderne og forskerne ikke har haft den rette stemme. Og jeg vil ikke nævne de her specifikke sager her, for det tror jeg alle her godt ved, hvad er. Men jeg tænker bare, at der burde også være fokus på at få medarbejdernes syn, at de kommer frem. I hvert fald en kommunikation til andre kollegaer, der står ved siden af og ser, at det her har nogle store konsekvenser. Der skal medarbejderne også have en stemme. Men Gitte, hvorfor er det fordi det er for svært at gå til ledelsen? Fordi det er jo noget andet, som rapporten siger, det er, at der er jo ikke ret mange, der så går til deres leder og siger, at her er et problem. Nej, fordi hvis man ser på de sager, der man oplever, så ser man, at det er medarbejdere, der bliver trynet af ledelsen, og at de ikke måske bliver behandlet retfærdigt. Og ja. Så har man ikke lyst til at gå til sin ledelse. Okay. Er der nogen? Ja. På hjælp? Så vil jeg sige, at så håber jeg meget, at man vil gå til lederens leder og rapportere det, for vi kan selvfølgelig ikke have, at der er nogen, der tryner nogen. Nej. Så kan jeg godt tænke mig at fortsætte, fordi det er et af de forslag, som er kommet efter, at den her undersøgelse blev offentliggjort. Det er jo netop det, at vi skal have nogle forskningsambassadører, som man kan gå til, altså en såkaldt, eller nærmest en whistleblower-ordning, og give det valg. Er det løsningen på det her problem? Ja, måske. Den der forskningsambassadør, der hører jeg så, at man skal være anonym. Jeg tænker, opstår der sager, så kunne det jo også være, at man skulle spørge de kolleger, der er lige ved siden af, om hvordan de ser en sag, så det ikke kun er den ene forsker eller få forskere, og så ledelsen, der er i spil, men at man prøver at blive oplyst om, jamen, er der en sag, som er håndteret uhensigtsmæssigt, så kan det jo godt være, at lederen har fået at vide, at lederen ovenover, det der var ikke særlig smart, men os, der står ved siden af kollegaen, vi har faktisk ikke hørt, at ledelsen har taget det alvorligt. Og så en åben kommunikation om, jamen okay, det her det var ikke okay, vi skal nok gøre det bedre fremadrettet, vi har sagt sådan og sådan, eller undskyld her, og få det formidlet nedad i gelederne, det skaber meget større tryghed til ledelsen. Nej, det er jo et af de forslag, som I fra Akademisk Råd har været med til at udforme, og som nu skal debatteres ude på universitetet. Men hvad siger du til den kritik eller det forslag, som nu Gitte kommer med? Ja, det ser jeg som et naturligt konsekvens af en øget debat, sådan som man også diskuterer med sine kolleger. Det vil jeg sådan set mene, at det første, man vil gøre, lige at vente med kollegerne. Forskningsambassadøren og muligheden også for at gå til et samlet panel på universitetet, er jo for, at det er ikke i enhver situation, man måske kunne forestille sig, at man har tryk ved at have den her diskussion på i institutterne eller ude i forskningsmiljøerne. Man skal simpelthen have nogen, som man kan gå til anonymt og diskutere med og få hjælp fra og vende, er det her et problem eller ej. Og hvis det ser virkelig er et problem, så er det så nærmere en yderligere instans, man kan gå til, som i sidste ende så kan ende op på ledelsesniveau. Så vi skal gå på mange veje for at komme videre. Anne-Marie, du har bedt om bemærkninger. Tak. I forbindelse med, at den danske Code of Conduct for Research Integrity kom til live, den skal revideres fra i år faktisk, der var der rigtig fine opsamlinger fra både det her universitet og fra Københavns Universitet, om hvordan man de to steder, ganske forskelligt, men rigtig godt begge steder, håndterede sager, som handler om forskningsintegritet. Og jeg tænker, at når nu man er i gang med sådan et projekt, som I har kastet ud i her via Akademisk Råd og ud i hele universitetet, det er jo også en identitetsproces.
ligesom det er at diskutere forskningsintegritet og at uddanne ikke kun PhD-studerende, men også alle dem, der har flere år på bagen i forskning, i hvad er det for et sted, vi er. Så det var da oplagt, at man, når I er færdige med jeres afklarende proces, også tænker I, hvordan når vi alle med det her, så alle, der er en del af Aarhus Universitet, kan se sig selv i nogenlunde de samme formuleringer, eller i hvert fald grundprincipper. Der er selvfølgelig nogle kulturelle forskelle mellem fakulteterne, som man skal tage i betragtning, men grundværdierne for et universitet er jo de samme, og dem skal alle jo kunne føle sig som en del af. Tak. Så har du også en bedt om et. Jeg vil bare spørge, en af de ting, som undrede mig lidt, at vi så rapporten, var, at arts, som jo vores universitet er både humaniora og teologi og pædagogik, bundet så højt og ud i rapporten. Og så vil jeg spørge, mener I, der er en forskel på den måde, som pres på forskningsfriheden kan udmønte sig på de forskellige fakulteter? Eller har I nogen, undrede jeg også tilsvarende over, at arts er bundet ud med næsten lige så højt procent som SD? Er der nogen, der vil svare på det? Jeg vil gerne forsøge i hvert fald. Jeg undrer mig. Og det kan jeg så fortælle, det gjorde dekanen så i øvrigt også. Men når man så kigger i det, så ser det ud som om, at i det ene tilfælde, der er grunden til, at ST især ligger højt, i hvert fald hovedårsagen til, at det ligger højt, det er indtægtsdækket virksomhed og myndighedsbetjening. Hvorimod på arts, der er det især indtægtsdækket virksomhed. Så der er noget, der tyder på, at når man har de her kontrakter, man indgår med eksterne parter, så er der en særlig situation, en særlig følsom situation, man skal være opmærksom på. Og det er sådan set det bedste svar, jeg kan give lige nu, fordi det er jo noget af det, der skal diskuteres videre og afklares også via jeres eget akademiske råd. Ikke? Så det. Godt. Osman? Ja, Osman Kingo, formand for akademisk råd på BSS. Det relaterer sig til den her snak, vi har haft omkring, hvorvidt man som medarbejder går til ledelsen eller ikke går til ledelsen, og hvad det er der, hvilke hindringer der eventuelt kan være for, at man går til sin ledelse, når man måske føler sig presset i forhold til forskningsfriheden. Og noget af det, vi kunne se i rapporten, det var jo sådan lidt indirekte, som hvilket også allerede er blevet nævnt, at man snakker heller ikke så meget med kolleger om det i hele taget. Så der er noget, der tyder på, at det er meget ubekvemt for medarbejdere at tale om de her ting. Og man kunne måske forestille sig, at det har noget til dels noget at gøre med, især blandt de personer, som ikke sidder i faste stillinger, at der er man hele tiden en proces, hvor man er i konkurrence, uanset om man ender på universitetet eller udenfor, og hvor man under alle omstændigheder gerne vil fremstå så kompetent som overhovedet muligt. Og det er ikke måske at fremstå så kompetent som overhovedet muligt, hvis man skal tale med kolleger eller ledelse om, at man faktisk har jobbet i spinaten i forhold til en eller anden kontrakt, man har indgået eller er ved at indgå. Så det, jeg er lidt nysgerrig på, det er, er der nogen af jer, der kan have nogle forskel til, hvordan man forændrer den kultur? Fordi så kan lederne kan stå med så åbne arme, som de nu vil, kan man sige, men hvis ikke den der barriere kan overvindes fra medarbejderens side, så sker der ikke noget, så er der ikke noget reelt informationsflow til ledelsen heller fra omkring de her problemer. Peter? Jeg vil godt give et bud på en del af det, og det er en situation, jeg selv oplever som institutleder. Vi har vel nogen af 30 postdocs hos os, dem har jeg alle sammen mus med. Og et af de ting, der er vigtige, når man skal have en lektorstilling hos os, man skal op i systemet, man skal have lavet noget, der ligesom markerer en selv som en dygtig forsker. Det må meget gerne være noget solo-authored, og det må i hvert fald meget gerne være noget, der ikke bare er samforfattet med projektejeren. Og det bruger jeg faktisk en hel del tid på, og det går rigtig nemt i nogle tilfælde, og der er andre tilfælde, hvor jeg er nødt til at gå hen og snakke med projektejeren og sige, at der er altså et issue her, hvor du er nødt til at lade vedkommende have mulighed for at folde sig selv ud på en del, også en del af den tid, der går fra dit projekt. Og det tror jeg selv er noget af det, der kan være med til at styrke
Tilliden til og muligheden for, at man laver, får lavet sin egen forskningsprofil på en måde, som styrker en, ikke bare hvis man skal ansættes på AU, men også i det hele taget. Og det ser jeg måske som en af de vigtigste ting, man kunne gøre på et på et lavt niveau, hvor det er fint at få en ambassadør og sådan noget, men det er meget langt væk fra den enkelte. Det her, det er meget mere nede i dagliglivet, men jeg ved så til gengæld ikke helt, hvor realiserbart det er på andre dele af instituttet. Men det er for noget af det, jeg går noget ud af hjemme. Godt. Er der andre? Ja, vi har lige et spørgsmål deroppe. Vi tager lige et spørgsmål. Værsgo. Louise Ejrød, Institut for Kommunikation og Kultur. Lige tilbage til det der med ARS, der blev nævnt før. Jeg ved ikke, om det er en overraskelse, at tallet ligger så næsten lige så højt, som de gør i øvrigt, men det er i hvert fald værd at tage med, og det er også værd at tage med, når du siger, du undrer dig, det kan undre sig, så er der jo et problem der, som man ikke har været så opmærksom på, fordi der ikke har været de samme store offentlige sager, som der har været på ST. Så husk ARS, og husk, at det måske også er et fakultet, som er lidt mere naivt og lidt mere uerfaren i forhold til at håndtere de problemstillinger, som har været meget tydelig på nogle af de andre fakulteter. Sådan. Vil du kommentere på det? Jeg tror, jeg vil starte med at sige touché, fordi god pointe. Og der har jo ikke været helt det samme blæst omkring indtægtsdækket virksomhed på ARS, som vi har oplevet i pressen via ST. Det er jo helt korrekt. Og så vil jeg bare lige sige en ting. Altså, jeg opfatter nu ikke ARS som særlig naiv. Det er ikke min erfaring. Jeg plejer gerne at sige, at det er dem på hele universitetet, der er bedst til at regne. Men det er... Godt. Vi har endnu et spørgsmål fra ARS. Søren Pold, og jeg sidder også i bestyrelsen som medarbejderrepræsentant. Men jeg vil godt tilbage til noget af det, som Brian nævnte indledningsvis, at det her jo også er myndigheder og politikers ansvar. Og det kan vi så selvfølgelig give dem skylden for, men vi kan også sige, hvad kan vi gøre ved det, ikke? Altså, og det bliver også nævnt at give det der med, at nogle gange kan det være rigtig hårdt, når journalisterne ringer og vil placere en i en historie i stedet for forhånd, ikke? Men det er jo vigtigt, at vi er der også i den offentlige debat, at vi stiller op, og er til måske sige en politiker imod, det kan være en ret hård position at stå i. Og i den sammenhæng vil jeg også opfordre til, at det bliver lidt tydeligere, hvilken opbakning man har fra ledelse. Altså at hvis vi skal gå ud og ligesom risikere for håret i den der maskine, der hedder den offentlige debat, inklusive politikere, der kan blive sure og så videre, så har vi også behov for at vide, at vi står på en solid grund her, ikke? Og jeg synes ikke grund til at tro, at vi ikke gør det, men jeg synes nogle gange, der kan man godt, altså der kan man måske også tænke den der ambassadørpost ind, ikke? At vi skal have, det skal også være i orden nogle gange at være kommet i modvind, ikke? Altså, og det skal der være, og selvfølgelig ikke i hvilken som helst modvind, altså det er jo ikke sådan, at jeg bare skal lufte min personlige holdning til det, der er fint, men når man faktisk gør det på med et rimeligt grundlag i sin forskning og sin faglighed. Må jeg lige spørge, Søren, efterlyser du sådan et mere systematiseret værktøj eller et system, der samler folk op, eller man kan gå til, eller hvordan skal det være? Og det har jeg ikke lige løsning på, men jeg synes i hvert fald, at der skal være nogle klare signaler om ledelsesopbakning, altså i de situationer, ikke? Fordi der, altså, det er også det der med, at debatten er blevet hårdere, ikke? Medierne har færre bevillinger nogle gange også, ikke? Altså, så man bliver nogle gange også let puttet i en boks, ikke? Det skal man selvfølgelig forsøge at undgå, men altså, når man så havner derude og ikke har tid til alle sine fodnoter, ikke? Men altså, samtidig med, at det jo er vigtigt, at vi optræder i den offentlige debat. Og selvfølgelig er det også, hører det også med, at det også er forskellige, hvilke faglige grunde, at vi kan have på forskellige områder, ikke? Heine, du har markeret. Jeg ved ikke, om du kan komme til det for god. Jeg tror, der er
Måske er den tændt. Er den tændt? Ja, okay. Det er bare lige ganske kort. Et par ting, jeg synes, der bør siges, nu det kommer frem, det er det her med at gå til listen. Jeg mener jo altså, at en af de ting, der er med til at hindre den der åbne debat, det er jo den der hierarkiske ledelsesstruktur, vi har. Det skal siges. Det hører ikke nogen steder hjemme på et universitet. Vi skulle have noget mere demokrati, så ville vi også få en mere åben debat. Det er simpelthen det, der er roden til de problemer, der er der. Og det andet, den anden råd til det, det er så utryghed i ansættelsen. Og det har jo alle dem, der er ansat på korttidskontrakter, de har en utryghed i deres ansættelse. Og det vil sige, at de skal være meget varsomme med hensyn til, hvad det giver af problemer også til ledelsen. Så det synes jeg også hører med. Og der hører det jo så også, det fik jeg ikke helt sagt før, men altså de der fyringssager, der er, de har meget, meget dybgående virkninger i organisationen. I overvis, og de spreder sig. Enkelte fyringssager, det ved vi fra organisationsforskningen, de kan sætte sig meget, meget dybe og meget langvarige spor. Især altså de her, som vi har haft. Har I jo lige nødt til at svare, var verden bedre i før 2003? Det har jeg skrevet i min bog, at det vil jeg ikke tage stilling til. det tror jeg, og det er ikke det, vi skal måle verden, som den er, i forhold til, hvordan vi synes, den skulle være, ikke? Og jeg har også sagt, jeg er samtidig blevet spurgt, har du slet ikke noget godt at sige? Så siger jeg, jo, det er bedre nu, end det var under enevælden, og det er også bedre nu, end det var før reformationen. Og så hørte jeg et foredrag af Stjernfeldt, som har skrevet en bog om Luther, og skrev, at Luther, han var en værre hård kæl, så han siger, det der med, at det var bedre før reformationen, det kan du godt slette. Nå, det var en joke. Men så vil jeg inde på det. Jeg synes også, det er godt, at vi har mere forskning nu, end vi sandsynligvis har haft nogensinde. Det skal vi glæde os over. Også det, som fonden betaler for. Sådan. Havde du spørgsmål? Jamen, det ligger egentlig i forlængelse af Heines svar. Det var, hvad det så er, der gør, at vi diskuterer forskningsfrihed nu. Altså, der har været nogle sager om det. Det rejser spørgsmålet om, hvorfor er det sager, kommer op nu. Er der sket noget, som gør, at forskningsfrihed er kommet mere under pres, end det var tidligere, og hvad er det så, der har gjort det? Og der har han jo allerede nævnt nogle af mulighederne for det. Og det er jo relevant at diskutere, ikke kun for at kunne sammenligne med, hvordan det var tidligere, men også for at se på, hvad er det så, der skal gøres fremadrettet? Fordi hvis det er nogle udviklingstræk, der er i gang, så kan man jo tænke sig til, at det kunne blive værre fremad, ikke? Hvis det er, altså, hvis konkurrenceudsættelse er et problem, hvis ændrede finansieringsstruktur, hvis den enstrækkede ledelsesstruktur, hvad det måtte være, ikke? Så det er sådan, hvis man skal til at tænke fremadrettet og proaktivt, eller, ikke? Hvad er det så, man skal have blik for? Ja, er der nogen, der vil svare? Gitte? Ja, jeg har et svar, som måske er lidt frækt. Det er, at forskningsfriheden især er blevet sat under pres efter landbrugspakken, fordi at man havde en pakke, der skulle regulere landbrug og vandmiljø, som var vedtaget af en blå regering, og det ikke var et bredt flertal. Og så kommer der et helt usandsynligt pres fra oppositionen. Altså man stiller spørgsmålstegn ved pakken, ved datagrundlag, ved forskere. Der er et helt vildt fokus på alle de her ting, og det gør, at forskere bliver hævet i pressen næsten når som helst, hvor som helst. Så et bredere forlig på det område vil i hvert fald skabe lidt mere ro inden for mit felt. Godt, så er det. Bare lige en kommentar. Jeg ved heller ikke, om det var bedre før 2003, men jeg ved, at vi har en universitetslov, som forudsætter benevolent dictators som rektorer. Og det går jo godt i mange tilfælde, men det kan være et rigtig, rigtig risikabelt forhold at lade sig regere under. Derfor vil jeg også meget stærkt advare imod det forsøg, der har været nu på, at man også tager magten fra studienævnene og placerer dem, også i toppen af universiteterne. Jeg ved godt, det er ikke så meget med forskningsfrihed at gøre, men jeg er helt enig med Heine i, at vi har universiteter, hvis governance-strukturer er alt for hierarkiske, og de er mere hierarkiske end noget andet universitetssystem, jeg kender. Men så må vi forlade os på, at det er en benevolent diktator, der sidder i toppen. Værsgo, Thomas. Jeg synes, det var rigtig godt. Nå, undskyld. Nej. Du kommer ind senere. Nå, men jeg synes, det var et rigtig godt spørgsmål. Er der en eller anden tendens i tiden, som forklarer, at der dukker flere sager op, end vi måske havde ventet?
omkring forskningsfrihed. Og jeg vil da sige, at en af tendenserne er det, som nogen kalder open science, eller i det hele taget er, det har jo ligget i en ny universitetsreform, og også i hele strømningen i Europa og i verden, at universiteterne skal blive meget større, de skal blive meget mere aktive og proaktive samfundsspillere, og de skal lade sig inspirere af samarbejde med omverdenen i meget, meget højere grad, end de gjorde i gamle dage, hvor de blev omtalt som elfenbenstårn. Og jeg tror faktisk, at den her undersøgelse, så vidt jeg ved og husker, den faktisk også svarer på, at de forskere, som på den ene side også er udsat for pres, i hvert fald, ikke om det er de samme, men i hvert fald dem, der bliver spurgt, de hilser jo samarbejde med omverdenen velkommen. Og de siger, at, nu går jeg ud over, hvad undersøgelsen siger, de siger jo i det store hele, det beriger os, det er en inspiration, det er en inspiration for os, det er en inspiration for vores studerende, det er en inspiration for omverdenen forhåbentlig, ellers vil de nok ikke blive ved med at gå ind i det samarbejde. Så det hører jo med ligesom til fortællingen, at forskning er ikke bare blevet kvantitativt mere rigelig, den er jo også blevet løftet i kvalitet, hvis man måler på mange måder, og det kan da sagtens være en medvirkende faktor til det, at der er kommet en helt ny komponent, hvor man samarbejder aktivt hver dag med en partner. Og hvis det er så en industripartner eller en myndighed eller hvad det er, så er der jo et tema, der er et ægte dilemma. Så man får noget, man får inspiration, og man får men man er også nødt til at håndtere noget. En konflikt, og jeg plejer at sige interessekonflikter, dem skal man være glad for, fordi så er der i hvert fald interesse. Tak. Ledelse er altid noget, der skal udføres med ydmyghed, og derfor så bliver jeg jo glad for at konstatere, at vi har en meget ydmyg leder her til højre for os. Så tak for det. Nej, spøg til side. Jeg kan godt huske, da den kollektive ledelse forsvandt fra universitetet, og min opfattelse er, vil jeg så sige, Heine, der er vi så uenige, min opfattelse er, at det bestemt ikke var bedre før. Det er helt sagt. Nej, du tog slet ikke stilling til det, og det er fair nok. Men det er bare sådan, ellers så ville jeg også føle mig lidt hyklerisk ved at have søgt rektorpost, så være ærlig at sige. Men jeg anerkender fuldt ud, at det er bestemt ikke noget, man bare skal rende rundt som hvad var det, diktator, og så et eller andet smukt ord foran. Men det skal man bestemt ikke. Man skal være meget opmærksom på, hvad det er for en post, man varetager. Så er det godt lige kommentere lidt på det der med forskningsfriheden. Og det er lidt i forlængelse af, hvad Gitte sagde. Nu sagde du så Landbrugsparken. Jeg vil sige, at der er jo ingen tvivl om, at der, hvor dette universitet især har været genstand for større diskussioner, det har været i forbindelse med myndighedsbetjening, eller myndighedsrådgivning, da den kom ind på universitetet i 2007. Til gengæld, så synes jeg også, det er værd at bemærke sig, at i rapporten, der angiver man faktisk i de miljøer, at man synes, at det er gået fremad med forskningsfriheden i den forløbende periode. Man siger også, at man ikke er nået i mål, og det tror jeg, vi alle sammen er enige om med de tal, der står, men man angiver faktisk også, at det er gået fremad. Og det synes jeg, der jo trods alt er et, hvad skal vi sige, et opmuntrende tegn, ikke? Og også en af grundene til, da vi nu havde en diskussion tidligere, ikke? At jeg faktisk personligt mener, at rådgivningsaktiviteterne ligger allerbedst under universiteterne for at sikre uafhængig rådgivning til det politiske system. Tak. Jeg har et spørgsmål her. Ja, Kåre, fysikstuderende. Jeg vil gerne lave en lang forklaring af det, hvis der er tid til at forklare, hvorfor det er også vigtigt for studerende. Den vil jeg springe over nu, og den kan man sagt bestå, hvis man har interesse. Mit sådan, konkrete spørgsmål, det er, de her forskningsambassadører, kommer de også til at fungere som rådgiver i alle de gråzoner, der kommer til at være? Det er jo ikke altid helt let at lure, om det her det er ikke over, sådan på kant, og vil der kunne være uvildig sådan på den måde vejledning eller rådgivning til de vipper, der kunne komme i konflikt der, og hvordan får man dem sådan konkret implementeret sådan en handlingsplan, hvor den kommer helt ud, så det ikke bare er institutlederen, der fortæller medarbejderne, vi har implementeret en ny strategi, her har nogle forskningsambassadører, dem skal I gå til, men altså få det som en integreret del af universitetet. Og derudover så vil jeg også høre, om universitetet er for dårlige til at forklare resten af samfundet, hvorfor det er, at forskningsfrihed er vigtigt, og det er ikke bare vores egen interesse, vi sidder her og prøver at forklare, hvorfor vi synes, det er rigtig sjovt med forskningsfrihed, men også forklare, hvorfor resten af samfundet, hvorfor det er vigtigt for dem, at vi har forskningsfrihed, for at give dem det bedste mulige produkt. Tak. Jeg tror, at Marie markerede. Jeg synes, det er bare
Okay, så er det først hensyn til forskningsambassadøren. Tanken er bestemt også, at vi skal kunne rådgive i sådan nogle situationer. Mm. Det er jo også et, man skal kan henvende sig anonymt, og så skal man kan få rådgivning, støtte, support i det hele taget. Det kan godt være, at det er noget med at få afklaret nogle gråzoner, som du taler om, og dem vil der jo altid være. Det kunne jo også godt være, at det var en sag, der faktisk havde en tyngde, så samtalen ambassadøren og så medarbejderen imellem, at det fører til, at man faktisk siger, at jeg er nødt til at gå videre med det her, og så indgiver en sag til praksisudvalget. Så det er simpelthen tanken, at, at det skal være en så fuld palette som muligt. Så retter vi, hvordan får vi det ud og leve i hele universitetet, og sikre sig, at det ikke bare bliver et eller andet fjernt forskningsambassadør, der sidder et sted, hvor der ikke er nogen, der ved, hvor der er i øvrigt. Og det kan vi jo kun gøre ved at få informationerne ud via institutterne. Det er vi jo nødt til at bruge den kanal. Så jeg forestiller mig noget, der kommer ud, således alle medarbejdere kan finde vej til vedkommende på let vis. Og det er jo noget af det, som vi ikke har været ret gode til tidligere. Og det sidste spørgsmål, om vi har været gode nok til at forklare det omkringliggende samfund, at forskningsfriheden er vigtig. Der er jo kun et svar, det er nej. Fordi at jeg må i hvert fald konstatere, at man er ikke så tændt af det uden for de gule mure, som vi er indenfor. Så der er en opgave, vi ikke har fået løst godt nok. Og der kunne jeg så lige spørge, Kåre, da du fik den her undersøgelse, kom det så bag på dig, det resultat, der var? Eller hvordan har I taget imod det i blandt studerende? Jeg tror generelt set faktisk, at det var lidt overrasket over det med ledelsen, også var nævnt. Fordi ledelsen skulle jo gerne fungere som sådan et boldværk, når der kommer ekstern pres, at så står ledelsen i forrest og tager bukkene, så den enkelte forsker kan koncentrere sig om sin forskning. Og at man har det internt er overraskende. Og jeg tror, man bliver nødt til at starte med via inddragende processer og få det fjernet først. Fordi hvis vi ikke engang kan klare at fjerne det for os selv, hvordan skal vi så kunne klare at få, altså det eksterne? Tak. Anne-Marie? Ja, tak. I forlængelse både dit spørgsmål og det, der blev stillet før, kom jeg til at tænke på, at man jo faktisk har flere roller, når man stiller op i den offentlige debat, uanset om man så er elskværdig eller mere ophedet af slagsen. Man kan være i spil som fagfaglig ekspert, som Gitte også har snakket om her, og være opmærksom på og gøre opmærksom på, at nu taler man inden for sit eget fagområde med den tyngde, der ligger i, at man er den, der kan stå på mål for de tal, som er i spil. Og så kan man også, og det kan sagtens foregå i den samme seance, blive spurgt som repræsentant for hele systemet eller universitetssektoren, og der kan man måske godt føle samtidig, at man er mindre tykt påklædt i forhold til, hvad ens rolle så er der. Så det tror jeg er rigtig vigtigt, at man taler om internt også, når nu sådan en debat kører, eller et interview er i gang, når de spørgsmål med den kant kommer, kan man så have noget, som sådan klæder en på til at svare ordentligt og repræsentere sit universitet eller sin sektor ordentligt, uden at det bliver journalistisk spundet til at være to sider af den samme sag, den fagfaglige, og derfor man repræsenterer en sektor. Og så synes jeg, det er et rigtig, rigtig vigtigt punkt, det du tager op her, fordi en ting er, at man diskuterer det internt, selvfølgelig skal man det. Og det er jo et spørgsmål af stor interesse for folk, der er inden for universiteter, og for dem, som er tæt på universiteter og den forskning, der foregår her. Men jeg tror, at det er et rigtig vigtigt skridt, som det næste skridt, det er at få lavet ikke bare at fortælle omverdenen, hvorfor forskningsfrihed er vigtig, men at debattere det og få en forventningsafstemning med dem, som kan sætte forskningsfriheden under pres, for eksempel politisk. Hvad er forskningsfrihed for noget i Danmark i dag, i den udgave af universiteter og samfund og efterspørgsel på fakta, som vi har i dag? Kan vi blive enige om en eller anden definition, så vi ikke hver gang skal sige, det her det er fri forskning, det betyder det her, det vil sige, at men at man ligesom har en fælles forståelse af det, det tror jeg er et længere sejr at trække, men jeg tror faktisk, det er en rigtig vigtig indsats at gøre. Peter? Jamen, Anne-Marie inspirerede mig til lige at sige, at vi har et meget vigtigt ansvar i den måde, vi optræder ud af ting på. Der er min tredje rolle, hvor forskerne optræder ud af ting, og jeg er selv publiceret op, og det handler om forskere i medierne, og hvis vi kigger over tid, så har der været sådan en helt eksponentiel stigning af forskere, som optræder i medierne. Og det er desværre ikke folk, der ved noget om vandmiljø, eller om matematik, eller noget som helst andet. Det er folk fra samfundsvidenskaberne, og de fortæller sådan set ikke specielt meget om deres forskning. De er blevet almindelige kommentatorer på livets gang på Christiansborg og rundt omkring i det store samfund. Og hvorfor er det? Det er fordi, at vi har alle sammen mistet tilliden til
journalisterne, og nu prøver journalisterne så at låne den tillid, de selv har mistet af forskerne, og vi skal virkelig passe på, at vi ikke slider den tillid op på samme måde som journalisterne, så ved jeg ikke, hvem man skal henvende sig til, men vi har faktisk et ansvar for at optræde ædrueligt i medierne, og præcis hvordan vi gør det, det kan man ikke sige, men det er faktisk en meget vigtig opgave og et problem, selv især også inden for samfundsvidenskaberne, skal passe meget på. Er der lyd igen? Ja. Jeg har bare så en kort bemærkning til det her med at forklare over for offentligheden, og det er så et spørgsmål, jeg lader gå videre til dig, fordi jeg mener, at det er vigtigt, at når man gør det, at så gør man det også, når der er en konkret anledning til det. Og det kunne for eksempel være i forbindelse med denne landbrugspakke. Og jeg plejer at sige, og det kan du så afkræfte eller korrigere, hvis det er forkert, jeg plejer at sige, hvis nu forskerne ikke havde haft denne mundkurv på, så kunne det være, at embedsmændene ikke havde siddet og fiflet med tallene. Fordi det mener jeg, at de gjorde. Fordi så havde de haft en risiko, så kunne det være, at forskerne kom og sagde, hov, det der, det er ikke vores tal. Nu skete det jo sådan, at det gjorde de åbenbart, som jeg er informeret, så blev pakken aftalt. Og så først derefter åbnede forskerne munden, fordi det var efter, at rapporten var frigivet. Og der var det ligesom for sent. Og det vil sige, jeg mener, det siger jeg så kan du også korrigere, jamen, der var tre tabere. Den ene, det var miljøet. Den anden, det var det oplyste demokrati. Og den tredje, det var forskningsfrihed. Og hvem var vinderen? Den svarede på, Gitte. jeg kan ikke sige, hvad vinderen er, men jeg kan sige lidt om processen. Ja. Fordi at som en helt uhørt proces, så skulle vi lave baggrunden for landbrugspakken. Vi skulle lave en masse scenarier og aflevere til ministeriet, men vi havde intet med et dialog med dem i ministeriet om, hvordan de ville udmønte den her landbrugspakke. Og her kommer det her armslængde princip ind, at vi må faktisk heller ikke rigtig snakke med dem, så de forstår vores tal. Og det synes jeg er en ulempe, og det er et tab af faglighed. Fordi at det var ministeriet selv, der neddelte den baseline. Altså baseline, det er, hvad virkemidler og udvikling i landbrugspakken skal give af mindre udledning. Vi lavede den frem til 2021. Og ministeriet har spurgt, om vi ville neddele den per år, og det sagde vi, at vi ikke kunne, og så gjorde de det selv. Og det var i den her regnepakke, at det gik galt for ministeriet i at regne nogle effekter ind, som man ikke kunne. Og det havde vi endelig som helst med at gøre, og vi vidste ikke, hvordan de faktisk havde gjort det. Det gik faktisk ret lang tid, inden vi kunne finde ud af, hvordan de havde regnet på de her tal. Mm. Så det er tab af faglighed, at der ikke er en god dialog imellem dem, der leverer rådgivning, og så dem, der skal bruge den. Mm. Okay. Men Gitte, så kunne jeg godt tænke mig lige, og for noget af det, som der bliver peget på i undersøgelsen, det er jo, at et af problemområderne er myndighedsrådgivning, eller myndighedsbetjening, hvad du vil kalde det. Og du siger så i dit indlæg, at det faktisk, og det er også det, du siger nu, at det er med til at både at styrke rådgivningen, men det er også med til at styrke dine forskerkvaliteter. Men hvordan kan det så være, at man bare er på det problem? Fordi forskerne må jo være under pres. Jamen, der har jo været meget fokus på i pressen, at den dialog, som man har med det kan meget, det gør, at de bliver sat under pres. Og det er jo klart, at de har et politisk system, de skal betjene. Og lige være på den der balance med, jamen okay, vi bliver bedt om at lave en vurdering af de her virkemidler, vi har det her datagrundlag, vi har de her metoder, vi har de her usikkerheder. Det er der, vi skal være skarpe og levere et fagligt grundlag. Og så er det politiske system, der skal forstå alle de usikkerheder og alle de metoder, vi nu har lavet. Og så skal vi gå til deres politikere og sige, okay, vi har den her information. Så må I bestemme, hvordan landbrugspakken skal strikke sammen. Men der er de her begrænsninger på sikkerhed og usikkerhed, og hvad ved jeg. Det er dialogen der, som er vigtig at få taget. Men hvad er det, der skal til? Hvad er det for nogle regler eller for nogle virkemidler, som universitetet skal sætte op for, at vi så får nogle helt klare spilleregler mellem politikere og så universiteter, der rådgiver? Jamen, spilleregel er jo, at vi skal stadigvæk kunne stå på mål for vores rådgivning. Der skal stadigvæk være uvildigt, der skal stadigvæk kunne dokumenteres. Og er der tvivl om vores rådgivning, så tænker jeg også, at vi skal være parat til at sætte det i review. Så vi hele tiden er parat på, at vores forskningshøj, den bliver ikke tabt.
men det skal også være muligt at få det formidlet til dem, der skal bruge det på en god måde, uden at vi bliver klandret for, at vi bliver presset af systemet til at mene noget bestemt. Så det er der, jeg tænker, vi skal være gode. Godt. Er der nogen, der vil komme til at bruge myndighedsforskning? Er det til myndighedsforskning? Som jeg forstår det, så siger du egentlig også det, som der fremgår af undersøgelsen, at for eksempel en forsker som du, vi har, altså det er givende at have den her dialog med opdragsgiverne, det kan være embedsmænd i ministeriet eller andet, ikke? Er det ikke korrekt forstået? Jeg tænker, at det er givet for fagligheden også, fordi at vi skal være sikre på, at de forstår det, vi laver. Det er ikke altid simpelt, at man kan skrive sig ud af det hele. Hvad er usikkerheder? Kan vi så implementere den her landbrugspakke og så se en effekt overnight, eller i morgen, eller i år, eller næste år? Usikkerhed ved, om vi kan måle det, er jo stor, ikke også? Og det er her, forventningerne jo er lidt koblet af. Nu spurgte før, om vi på nogen måde når presset bliver for hårdt eller illegitim pres, der er udtrykt, der bliver brugt, og så peger du så på jo journalister, der falder hat af, hvad det er, du prøver at forklare dem. Ikke? Men hvis det nu, hvad kan ledelserne så gøre i den, det tror jeg alle kan forestille sig, at selvfølgelig er der nødt til at være en dialog med nogen, der ved nogen og noget, og nogen, der skal forstå noget. Har du aldrig nogen, som er udsat for et pres, eller nogle af dine kolleger, hvor I har tænkt, at det nu går vi på min banehandel. Har du aldrig været ude for det? Ja, jo, det har jeg tit været ude for. Hvad gør du så? Jamen, så tager jeg måske dialog med dem, der jeg tænker, jamen hør nu her, jeg ved også noget her. Det her, det har også ret. Det her skal også diskuteres. Er du sikker på, at du har vendt de her tal rigtigt, eller på det rigtige vigtigste frem? Det er her, dialogen og forskningen og datagrundlaget skal i spil. Og det er de her diskussioner, vi skal opprioritere. Så vi får dialogerne i tide, så vi ikke bliver kastet rundt i pressen og skal sidde og skændes i pressen. Vi skal have dialogerne internt på universitetet. Det forstår jeg godt. Men hvis du nu skulle have et bolleværk, jeg ved ikke, om du har behov for et bolleværk, men hvis du nu skulle have et bolleværk, altså du kan vente om til nogen med lidt større stjerner på skulderen måske at sige, I bliver nødt til at gå ind her, fordi den her diskussion, jeg kan ikke forklare det videre, eller jeg oplever, at jeg konsekvent bliver misforstået, eller hvad det kunne være det. Altså, har du ikke brug for en ledelse engang, men der går ind og siger, Ja, jeg har været ude i mange debatter, og også noget, som virkelig har trukket nogle søm ud. Og der, hvor jeg har haft brug for ledelse, det var, at de bakkede mig op. Så når jeg har skulle ud i de her ting, så har jeg nogle gange sagt, okay, nu vil jeg skrive alting sådan, og den her journalist, der siger jeg simpelthen, har du flere spørgsmål, så må du skrive dem, for jeg kan ikke tage dialog over telefonen med dig. Jeg er simpelthen usikker på, hvad det er, du får ud af det. Og så beder jeg om opbakning til at handle, som jeg gør, og det har jeg så haft succes med at få. Og det er vigtigt i det her felt. Mm. Nu er du jo også en gammel rotte. Du ser bedst ikke sammen ud. Det vi jo også var inde på, det er de der unge forskere, som godt kan vælte i det her. Altså, skal det være sådan nogle erfarne forskere som dig, som skal sidde og lave det her, eller kan man også? Man kan også være ny, hvis du har ikke forskning, din datagrundlag i orden og vil i pressen, så synes jeg, det er en god idé. Jeg tænker også bare, det er en god idé at være sikker på, at alle er hørt. Altså send din artikel til høring blandt kollegaer, eller dem, der ved noget om feltet, også på andre universiteter, så du får alle input med i din syn på sagen. Så er du sikker på, at det ikke er i pressen, du skal hænges ud for at være uvildig, eller for ikke at være dygtig nok. Nu skal vi jo, og pressen kan vi jo sige meget om, men nogle af dem, som jo også giver anledning til at blive hængt ud, det er jo politikerne. Og noget af det, som man kan opleve, det er, at der er kø ved håndvasken. Og du nævnte også selv det der med, at når der er bredt forlig, så er det nemmere at lave myndighedsrådgivning. Og når der er et snævert forlig, ja, så bliver man nemt skyde eller kasteskud for oppositionen eller den siddende regering. Jeg tror, at vores forskere på Aarhus Universitet har oplevet begge dele. Men Brian, hvad gør man? Ja, det er jo et godt spørgsmål. jamen, det sker. Jeg kan da også mindes et par eksempler, hvor både
nogle af dekanerne og også jeg selv har været ude og kommentere nogle af de omtaler, som politikere har givet. Og det er især, når jeg føler, at man er ude og begynde at miskreditere forskernes integritet, uden på nogen måde at have nogen som helst klar evidens for, at der er sket noget, der ikke burde ske. Og det er bare et no-go, og der skal jo ikke være nogen tvivl om, at der skal universitet, og herunder også det øverste ledelse, jo bakke hele hjertet op. Så, men det er jo nogle af de sager, jeg i hvert fald sådan har været ude for, og det har ikke altid været kønt. Og så stikker man jo hænderne ned i en politisk minefelt, fordi at det er jo som regel, fordi at der netop ikke er enighed på Christiansborg, og så er det den ene side, man kommer til at støtte i forhold til den anden, men begge sider skal opføres ordentligt. Godt. Så vil jeg gå op i salen igen her, fordi der er mange spørgsmål lige fra Thomas. Ja, mit navn er Thomas Ros og Brømer. Jeg er ansat her på universitetet. Og det er lidt svært for mig at tale faktisk, men jeg synes, jeg gør. Fordi jeg er jo givet 16%. Og for mig har det været meget, meget vanskeligt og en hårdt tilkæmpet kamp at få noget, man kan kalde forskningsfrihed her på universitetet. Altså, jeg har været igennem 3-4 sager, afhængig af, hvordan man definerer det, så man alene handler om, om jeg har ret til at kritisere kollegers arbejde, og nogle af dem har også været i offentligheden. Derudover har jeg været igennem 2 fyringsrunder, hvor jeg studerer lidt på min computer, alle sammen inden for en periode på 5 år. Og jeg vil sige, at det kræver virkelig hård hud at skulle fastholde, altså når jeg er pædagogisk filosof, og det kræver altså, der skal man holde friheden for øje, det er forskningsfriheden med stor F, der skal det fag under. Og jeg tænker nogle gange på, når nogle af mine yngre kolleger ser sådan nogle processer, om de ikke ligesom tyrer til den form for tavshedskultur, som Heine Andersen beskriver, det kunne jeg i hvert fald godt være meget nervøs for. Er der nogen, der vil kommentere på det? Tavshedskultur. Brian? Altså, jeg vil ikke kommentere på det personlige eksempel, fordi det skal tages et andet sted. Men jeg vil sige, at tavshedskultur er jo ødelæggende, og det er ødelæggende på mange måder. Det er bestemt ødelæggende for forskningsfriheden, det er faktisk også ødelæggende for arbejdsmiljøet. Så det er jo ikke andet at sige, at det skal vi have løst op for, hvis det er det, der er tale om. Vil du komme til at yderligere? Godt. Nu er det sådan, at vi nærmer os vejs ende, og at vi skal til at slutte debatten af her. Og inden vi når så langt, så vil jeg lige høre, er der nogen spørgsmål på salen? Ja? Skal vi lige se, om vi kan få en telefon i gang? Det kan jeg ikke. Hans Bedrein fra Kommunikation og Kultur. Jeg ved ikke så meget, om det er et spørgsmål, men kommentarer, snart 2 kommentarer. For det første, jeg vil rigtig gerne rose det her ambassadør-initiativ. Jeg synes, det lyder rigtig, rigtig klogt og godt. Også blandt andet, som blev sådan nævnt det her, men det er jo egentlig lidt selvinkriminerende. Og det kan der være et grænsefelt at komme ud i, så det at man kan komme, og man kan komme en ny. Jeg synes, det lyder rigtig, rigtig spændende. Og det kan favne meget af det, der måtte være presset. I den del af presset, der kan handle om den mere, den som også har offentlighedsinteresse, det har pressen så, altså ikke presset, men pressen, været nævnt nogle gange. Ikke kun fordi andre sidder så tæt på mig, men der kunne jeg da foreslå et andet greb, nemlig at man havde en adgang til at hjælpe forskere på vej til at håndtere pressen. Det har jeg i hvert fald selv erfaret, at det faktisk kan være ret givende i forhold til at undgå de her måske mere problematiske situationer. En anden kommentar kunne være, videre komme fra et projekt, hvor der har været enten et lille eller et stort pres undervejs, men så også har oplevet bagefter, hvad det er for en brandingværdi, der faktisk ligger netop i uvildigheden og i at komme ud med også de lidt mere upopulære resultater. Så vi har da på bagkanten af sådan et projekt netop fået henvendelser, som går på, jamen, her får vi den brede, uvildige dækning. Den brandingværdi vil jeg også appellere til, at man altså får øje og arbejde med som universitet.
Anders, kan jeg ikke lige svare på den? Det er faktisk ikke helt fair, at du selv skal gøre det. Jeg vil sige, vi har jo kommunikationsafdelinger rundt omkring, som man jo altid kan henvende sig til, og de vil hjertens gerne hjælpe. Og jeg ved, at ellers, så som last resort, så har vi Anders og hans folk, som yder en enorm stor indsats, vil jeg sige, i at hjælpe, netop når der opstår vanskelige pressesager. Og det gør de bredt, så... Så kan man altid diskutere, om det er nok, men vi har faktisk de fornødne, at vi har faktisk faciliteter til rådighed, hvor man kan henvende sig og få hjælp. Ja. Jeg kan være for, at du ikke sagde fornødne alligevel. Men er der yderligere spørgsmål? Ja. Jeg får dig en revolution. Nu er det jo klart, at det her det er sådan en del af forskningsfriheden. Har man tænkt sig at lave yderligere undersøgelser, hvor man kigger på nogle af de andre dele af forskningsfriheden? Og i så fald, hvad for nogen har man tænkt sig at kigge på? Jeg synes, spørgsmålet ender her. Nå, godt. Det er fair nok. Umiddelbart vil jeg sige nej. Nu synes jeg, vi skal få fordøjet resultaterne af den her undersøgelse og få implementeret de tiltag, der skal til. Viser det sig så, at der er behov ud over den her løbende debat, som jeg håber, det her det vil munde ud i på alle fakulteterne og institutterne. Hvis det viser sig, at det er derefter er behov for at tage yderligere fat, så kan jeg heller ikke afvise, at det kan komme på tale. Men lige nu er der ikke nogen planer. Godt. Så vil jeg bede jer alle sammen om en slutkommentar. Og jeg vil starte her med dig, Thomas, og jeg ved, at du skal ud klokken 4. Så hvis du læser af, så lige midt i det hele, så er du undskyldt. Men værsgo, ordet er dit. Jamen, jeg skal gøre det kort. Jeg har skrevet her rettidig omhu, og jeg synes egentlig, at min afsluttende kommentar er, at det er rigtig godt at have den her debat. Det er rigtig godt, at der er nogen, der holder øje med, at der ikke er noget, der vokser vildt, som vi ikke ønsker. Men det er også en rigtig god ting. Altså det er en debat, som opstår, fordi der er en helt ny åbenhed og en helt ny samarbejdsform mellem universitet og omverden, og vi skal se helheden og glæde os over, at vi har, og I har vist rettidig omhu. Ja, jeg vil fortsætte af de samme spor, og jeg synes, at givet at I nu skal have de her diskussioner blandt jer, så synes jeg, at I skal overveje, om I kan tage med al den brainpower, der er på et universitet, hvordan I ikke bare fortæller omverdenen, hvor vigtig forskningsfrihed er, men hvordan I bidrager til, at omverdenen efterspørger forskningsresultater baseret på helt fri forskning. Så det er altså også apropos det, der blev sagt om brandingværdien af den viden, der kommer ud fra et universitet. Det skal være noget, folk ønsker sig, og ikke bare noget, som I føler, I skal få dem til at forstå er vigtigt. Ja, hvad skal man sige afslutningsvis? Altså, jeg synes, i hvert fald, jeg har sagt meget af det, jeg gerne vil sige. Jeg synes, at det hele taget der er kommet virkelig mange forskellige aspekter frem, som er vigtige. Så jeg håber, det har givet noget input til den videre diskussion. Der er en ting, jeg gerne vil sige, som er lidt mere personlig, og det er, hvis der er nogen, der har relevante oplysninger, det er ikke fordi, jeg samler problemsager, men aspekter vedrørende noget, der er relevant for forskningsfrihed, så hører jeg meget gerne, fordi jeg er ved at gå i gang med et nyt bogprojekt om forskningsfrihed og samler stadigvæk materiale. Jeg føler ikke, at jeg er ved at blive tør på materiale, men altså vil gerne have så meget som muligt. Så kom ind, og jeg har faktisk diskuteret lidt, eller lufter lidt nogle planer, men i Sverige, der har man noget, der hedder Academic Right Watch. Og det er sådan en slags meldecentral, kan man sige, hvor man samler sager, simpelthen sager, og offentliggør dem. Sådan, så man har bare et arkiv med sager, hvor man kan se, der har været de sager om ansættelser osv., og også for eksempel som nogle rapporter som dem her, så kan man altid gå ind og finde dem. Og det er bare det at få noget offentlighed om det, få det samlet og gjort det synligt, det mener jeg har en effekt også med hensyn til at fremme debatten. Så hvis der er nogen, der er med på sådan en idé, så hører jeg meget gerne. Og i øvrigt så vil jeg så sige, den der Thomas Ostrup sag, den kan I læse om i mit bog, eller i hvert fald nogle aspekter af den, hvis I gerne vil vide noget om den. Så, tak. Okay. Jeg vil bare lige kort sige, at jeg synes... Jeg har været rigtig glad for, at vi har kunnet starte den her debat her. Og jeg ser frem til, at vi får en udvidet debat over det næste stykke tid.
En af de ting, som jeg lægger mærke til i forbindelse med de diskussioner, der har været indtil videre, det er, hvad er egentlig definitionen på illegitim forskningspres? Og nu taler vi ikke af spørgsmål om funding osv., men simpelthen en kollegial diskussion. Hvornår går vi fra, at det er en helt legitim kollegial diskussion, til at det bliver illegitimt? Og det mener jeg, at det er virkelig noget af det, vi skal diskutere fremover. Fordi det tror jeg ikke har været klar for alle. Ja, det tænker jeg er en rigtig god pointe, og jeg synes, det har været rigtig nyttigt at være her og få alle de her input lidt fra forskellige sider. Det synes jeg er rigtig godt, men jeg ser også rigtig frem til, at vi skal ud og arbejde med tingene. Vi skal ud og have alle de her debatter, og vi skal ud og finde ud af, hvordan løser vi forskningsfriheden, så den bliver så god som muligt. Og vi bytter lige plads for at give respekt for hierarkiet. Jeg vil bare sige, at jeg synes, det har været en rigtig god debat. Jeg er sikker på, at den ikke er færdig. Og så vil jeg bare meget stærkt opfordre til, at universitetsledelsen kommer med nogle meget klare og utvetydige markeringer på det her område, som man kan henvise til, hvis når der er nogen, der havner i problemer. Og det har jeg egentlig fornemmelsen af, at det er der ganske god vilje til. Vi er glade for, at vi hører til i toppen af hierarkiet. Det kan jeg bekræfte, og så vil jeg så faktisk sige, at det er en forpligtelse, der udstrækker sig til hele ledelsen på universitetet, der Munk Christiansen. Nå, men det vil sige til sidst, det er, jeg synes, at vi har haft en god debat her i dag på basis af den rapport, der nu er skrevet, og tak for de mange inputs, og tak til Thomas Bjørnholm og Anne-Marie Engel, og hvad hedder det, til Heine Andersen, og til Marit Solvej Seidenkrantz, og til Gitte Blikker Mathisen, og så til Peter Munk Christiansen. Tak for jeres indsats her ved mødet, og tak til alle jer, fordi I kom. Og ja, det vil jeg ikke. Nu skal jeg have en kop kaffe. Tak for i dag.